can find him. Husk at like alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Jeg vil bare så I ved det, så nu ved I det. Bare om at komme i gang lige med det samme, når I får tid til det. Lige kan få Tibia og Rasmus med på egen film. Sådan der. Og lidt mere med på en film. Mave, hold mund. Jeg lige lidt mere med på egen film. Sådan der. Og lige lidt mere med
på egen film. Bare så I ved det. Så nu ved I det. Så det er bare om at komme i gang med at like alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Prøv lidt med mig på egen film. Sådan der. Jeg håber snart, at Louis kommer. Bare så I ved det. Så nu ved I det. Lidt med mig. Sådan der. Der kan I lige få lov at se det. At de sover lige nu. Mine to hamster. Tibi og Rasmus. Og det er bare så jeg ved det. Så Tibi og Rasmus. Jeg håber snart på, at Louis han kommer. Bare så I ved det. Så nu ved I det.
lidt mere med på egen film. Person down.